Nå, men jeg valgte sømmet 15 grams på grund af det lavvand. Og så når jeg kommer ud til det rev, jeg gerne vil fiske, så er planen lige at vurdere bølger eller stille vand. Fordi selvom der er god vind, så er det ryg i ryggen. Og fordi man er ved stævn, så er der noget klint. Og det kan være, at vandet er helt stille, trods 7-8 meter i sekundet. Her lige for at vise, hvor meget ikke kun blinket, men krogen rent faktisk er til at se i UV-skader. Der er jo mange, der spørger. Ups, der så jeg lige bevægelser derude i vandet. Det kan være vinden, og det kan også være havet. Og apropos det, jeg skulle til at sige, der er mange, der spørger, inklusive mig selv, hvordan fanger jeg havet? Der er af gode grunde, hvordan der siger heldigvis, for den del af charmen, ikke nogen simple svar. Men det er i hvert fald rigtig, rigtig vigtigt at lære sit spot at kende. Og den erfaring, jeg har gjort mig, det virker som om, der er nogen herude. Den erfaring, jeg har gjort mig, det er i starten, der kørte jeg fra Herodes til Pilatus og prøvede alle spotter. Jeg læste dem på alt. Se. Man skal være opmærksom. Der mister vi lige en, mens vi står og taler. Og jeg kører fra Herodes til Pilatus og skulle prøve alle spot, jeg har læst om. Og det gjorde, at jeg hovedløst hver gang gik ned og ikke havde mine erfaringer med. Og hvad er det så, man skal erfare? Det er et godt spørgsmål. Men man skal jo lære sit spot. Og nogle spot, der er fisken altid det samme sted. Nogle spot er de aldrig det samme sted. Nogle spot er de flere steder. Og så skal man jo også lære. Ej, det kan jeg da ærge mig over. Mens vi snakker, så er der lige en, der hopser. Og så er der nogle spot, hvor de kun er ved bestemte vind- og vandstande. Nogle skriver alt det her ned. Nogle gør det sådan lidt fra lidt med hjertet, og det gør jeg. Fornemmelse og hjerte. Fordi det, for mig handler det også om at stå herude og stresse af. Nyde naturen. Og vente på momentet. Hvor der er en, der bider på. Og spændingen om, hvor stor det er.